Nu er vi på vej igennem regnskoven her, for at de lokale har fundet et rigtig godt sted, mener de, til vi kan sætte fotofælder op. Så vi har pakket alt græet ned og er på vej derind, og der er sindssygt varmt. Men vi må frem og finde det rigtige sted. Så vi var ikke så heldige oppe i tågeskoven, så nu prøver vi hernede i regnskoven, eller i lavlandsregnskoven i Amazonas. Og vores venner, Carlos, de har fortalt os, at lige her, der er der en masse frugt fra det palmetræ, der er heroppe, der falder ned. Og at de tror, det er et rigtig godt sted at sætte en fælde op. Så derfor er jeg lige ved at række det hele an og lige skifte batterier og gør det hele klar, så den kan køre hele natten. Så nu bliver det igen rigtig spændende, om der kommer noget i. Men vi håber og krydser fingre. Vi er ude og lede her om natten, efter frø og sådan noget. Vi gik ind på den anden side af søen derovre. Og så gik min fotofælde af, og den er også lige gået af nu. Så jeg er næsten sikker på, at der er et eller andet, der er gået i. Måske det er bare en mølle, der har trigger den. Måske er det noget mere spændende, så lad os prøve at gå over og se, hvad det kan være. Den er i hvert fald gået af en masse gange, men så vidt jeg kan se, er der ingen dyr på. En mølle. En 3-4 mølle. Dort mølle. Nå, vi lader den stå. Se om vi skulle være heldige resten af natten. Nu, jeg har lige fået min fotofælde, som vi var ude at sætte op i går, og som vi tjekkede i nat også. Den har jeg fået hjem, og den er her i tasken, og jeg er meget, meget, meget spændt på at se, hvordan den har det. Fordi i nat, der har der været den sindssygeste storm nogensinde, og den her hytte, skur, vil jeg næsten hellere kalde det, vi er i nu, den var lige ved at brænde sammen, og det regnede og det ruskede. Og der er faktisk to kæmpe store træer, som er væltet herude, og jeg var ret bange i nat, det må jeg indrømme. Jeg vil gerne sige, at jeg er en tøs og var bange. Men jeg holdt mig stadigvæk til det, at Darwin, som er vores jungle man, han sagde ligesom ikke noget om, at det var noget. Så det holdt jeg mig til, okay, det er okay, fordi han siger ikke noget. Her i dag han så fortalte mig, at han også var rigtig, rigtig bange. Så det var godt, jeg ikke vidste det. Men derfor er jeg rigtig spændt på at se, hvordan fotofælden har det. Raul og Carlos har lige været ude og hente den ude i... Hula. Ude i sumpen, hvor den har stået. Fordi vi har holdt møde med Darwin, vores kontaktperson, om hvad vi skal. Darwin og Salva, selvfølgelig. Lad os prøve at se, hvordan det ser ud. Om den er fuldstændig gennemblødt, eller hvad den er. Jeg håber selvfølgelig ikke, den er det. Den ser godt nok noget våd ud her. Godt med mudder på. Man kan se her, den er helt... Der er i hvert fald mudder på glasset foran. Lad os se hende i. Og lad os se, om der er gået noget i. Jeg kan faktisk høre tordenvejret begynder igen. Jeg håber ikke, vi skal have en nat ligesom i nat igen. Der kommer noget.
Ja, den er lidt våd herinde, men jeg tror, at det er okay. Jeg tror, at jeg har overlevet. Ej, det er faktisk rimelig godt. Lad os prøve at se, hvad der sker. Hvad tænder? Det tænder fint, og det viser fint. Ja, hvad satan er det? Nu skal jeg lige se her. Der er i hvert fald et eller andet på, men hvad det er, det ved jeg ikke. Åh, det er mudder. File. Ej, der er et dyr! Der er et dyr! En rotte. Røven af en rotte. Fantastisk! Det virkede! Men det er helt mudret til. Objektivet, eller hvad hedder det, glasset foran objektivet har været helt mudret til. Så man kan kun lige sådan ane, at der var en rotte. Men det virkede. Lad os lige prøve at se, om der er flere. Se, for satan! Det kan man så ikke se overhovedet. For helvede! Woo! Ah, men for fanden altså, hvor er jeg glad. Jeg ved ikke, what's this? Ja. Martin, akut. Okay. Martin. Martin, Zintin. Akuti. Se. Ah. Se, der er flere. Inden det begynder at regne. Er det den der? Nej. Der er mange møl. Nå, så blev det dag. Nothing. Men to billeder. Det var da fantastisk. Det virkede vigtigst af alt. Fantastisk. Det må ud og sættes op igen.